var nok den mest ekstreme dag, vi kom ud i. Den anden dag, da vi ankom til, kunne vi jo kigge op til Mount Everest herfra. I dag kan vi slet ikke se noget andet, end at det har sneet. Vi ser et lille puderlag herude, og det sneer faktisk lige nu. Så det blev noget af en cykeltur, skud på. Cyklerne står låst her. Men vi glæder os bare til at komme ned i lidt lavere land. Vi skal op over et pas i dag, og så ellers få lidt mere varme. Og ja, alle glæder sig til Nepal. Ja. Virkelig. Jeg tager bare lige en lille filmer her af vores fantastiske rum, som virkelig har været koldt. Ja, det er faktisk lige før, vi skulle sige glædelig jul. Merry Christmas, everybody! Det sneer, og det er faktisk sneer ret så kraftigt. Og vi skal bare ned herop for passet. Vi er i 4900 meters højde, så... Santa Claus is coming on our trip too. Ja, Santa Claus is coming with his reindeers and everything in a moment. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. Lights are turned down low. Vi går på vej mod Tingri, og jeg har faktisk lige kørt den her fantastiske, ja, lækker vej. Vi kørte ind på det, der hedder et shortcut. Heldigvis er det vist kun lige sådan 5 km, vi skal køre på det her. Det, der er virkelig vildt at tænke på, det er, at den anden der cykel, vi her er forbi, hvor der nok er en 30 grader. Og nu sneer det. Det er simpelthen ikke til at fatte. Og jeg hoster lige nu stadig. Har vi noget af en situation, fordi at vi har taget den her shortcut. Og lige hernede, der sneer det ikke sådan vildt meget. Og vejene er sådan rimelig farbare. Men vi har et engelsk par med nogle guider i den grønne bil her, og de har været op ved en lille landsby, som vi skulle køre op til først. Og der kan man godt køre op til, men efter landsbyen, der ligger der en halv meter sne. Og med sådan en almindelig bil, som den de kører i der, som er en samme type af os, der kan man ikke komme igennem, men det kan de der firehjulstrukne jeeps godt. Så den situation, vi er ude i, det er simpelthen, at vi skal have puttet cyklen op oven på bilen, og så skal vi ind i bilen, og så skal vi køre en stor omvej for at komme op over Gullapas igen, og så komme ned på den asfalterede vej. Men sådan er det nogle gange. Mennesket er ikke stærkere end naturens kræfter, og sådan er livet er til. Selvfølgelig er det surt, men vi vil ikke sætte livet på spil. Vi er nødt til at så gøre det den anden vej rundt. Ja, lige før vi har fået pakket bilen, cyklerne, de er kommet op ovenpå her. De tre af dem. Terrors cykel, den skal ind i bilen, og så har vi ellers fået ommodelleret. Vores cykelkasser, dem er vi simpelthen bare nødt til at efterlade, fordi de er pladsbrudte. Det her beskriver vist rimelig godt, hvor gode veje det er, vi har cyklet på. Vi sidder inde i bilen, og Gigi, han vil ikke være med det, men vi siger, det er bare en lokal, der sidder der. This is just a local person. Yeah, I don't know who this guy is. No, we found him on the street. He was freezing. Yeah, he was freezing, wasn't he? Yeah. Hey, that Gigi is really cool, eh? Yeah, he's really cool, yeah. Yeah. Tara's here. I'm here. And Heidi is here. Yeah. Just imagine that we have cycled on these very, very bad roads. Alt det sne, der ligger heroppe ved Gullapas, hvor vi er nu. Den anden dag, da vi var her, der var der ingen sne. Og nu er der næsten snestorm. Very cold. We'll just stop for one moment and then proceed the way down to the beach. To the beach. Anybody wants to go to the beach? Yes. Yes. Selvom guider og sådan noget, de ved, hvad for nogle... Ja, odds de kan være op imod med vejret, så har de altså ikke sådan noget som snekæder og sådan noget på bilerne. Og det er derfor, vi kører med 2 km i timen nedad her, fordi det er bare is det hele ude foran her lige nu.
Men det ser ud som om, at det er jo bedre, jo længere vi kommer ned, så det er der vores held. Ja, ja. Ja, ja. Fået ren skær luksus i dag. Efter vi strandede op på bjerget med alt det forbistrede sne, er vi endelig kommet ned til Tingri. Det tog det meste af dagen. Vi ankom først en gang efter 6, og så fik vi så hver vores værelse, så at sige. Det er sådan nogle værelser, hvor der er plads til 2 personer. Og Heidi sidder lige her ved at så skrive om dagens oplevelser.